næsten sådan, vi definerer at være tæt på. Yes. Kom med tre af de vigtigste facts om de kælder. Det er noget med der, og det er noget med tegnefilmen, det er noget med... Er det et kendt dyr fra en tegnefilm? Ja. Ja, som lever i vand. Det er sådan en film, ja. Så, så hvorfor har du fået det? Det var helt faktisk lige med det. Men det er tilbage til den der lille tegnefilm. Ja, fordi der var ikke nogen havfru, der godt var en med. Så er det jo ikke en lille havfru. Nej, så var der... Så var den der... Hvor der tegnede, der var fundet den her. For to af dansk. Det er jo et nærsvar. Det kan også være en... Det er en skildpadde. Kan du en kendt skildpadde? Eller en frø? Hvor er skildpadde? Hvor er en samtidig med? Eller kønnet? Kønnet? Ja.